en stol, så man kan køre selv med det her joystick. Det vil sige, at man kan tage den her hen. Joystick-kontrollen, så kan brugeren selv styre den, eller man kan tage den her hen, så kan hjælperen styre den. Og det, der medfører det her, det er, at en hjælper kan køre med selv en temmelig tung person fuldstændig uanstrengt. Fordi joystick-systemet og hjulene styrer det hele. Brugeren kan så også selv køre hen i badet, den kan tåle, når kommer i badet, den tåler vand. Man kan køre hen over toilet selv, man kan køre hen til en håndvask, og så videre. Det her, det er så den hurtigste hastighed, det er måske lige overkanten i de fleste situationer. Så kan man sænke farten lidt. Plus systemet kan faktisk programmeres til, hvor hurtigt det skal dreje, hvor hurtigt det skal køre forlæns, baglæns og så videre. Det er noget, vores konsulenter kan hjælpe med. Lige nu for eksempel går det ikke så hurtigt, men det gør egentlig ikke så meget i de her situationer. Prøv at køre herhen igen. Og prøv at se, hvordan vi ender her. Sådan her. Og så prøver vi lige hånden til sidst. Og slukker for stolen.